Velkommen til denne lille film, hvor vi vil fortælle om, hvad en lineær funktion er. Vi har åbnet GeoGebra for at vise, hvordan en lineær funktion vil se ud, når den bliver tegnet op i et koordinatsystem. Vi ved, at forskriften for en lineær funktion er y er lig med ax plus b. Så det skriver vi i inputfeltet, trykker enter og siger ja tak til at oprette skydere. Og her kan vi så se, hvordan ligningen vil komme til at se ud, fordi vores b-værdi er sat til 1. Og den kan vi justere på her. Hvis vi sætter den til 2, så skærer den igennem 2 på y-aksen. Og derved ved vi, at vores b-værdi er skæringen på y-aksen. Vores a-værdi kan vi også justere frem og tilbage. Hvis vi sætter a-værdien til 0, så kan vi se, at hældningen er 0. Og hvis vi sætter den til 1, så er hældningen 1. Og det kan vi også se ved, at hvis vi markerer her, så går vi 1 ud, og 1 op, så rammer vi linjen igen. 1 ud og 1 op. Derved ved vi, at vi har en konstant absolut vækst. Men hvordan beregner man a-konstanten og b-konstanten, hvis man ikke har dem givet på forhånd i en lineær funktion? Man kan se, at funktionen er lineær, men man kender ikke a-værdien, og man kender ikke b-værdien. Så kan man bruge disse to formler. A-værdien kan man beregne ved at finde to vilkårlige støttepunkter, som hedder y2 og y1, x2 og x1. Ved at trække y1-værdien fra y2-værdien oven over x2-værdi minus x1-værdi, kan man beregne konstanten a. Hvis man skal beregne b-værdien, så kan man sige y1 minus a, som vi kender opfra, gange med x1, som vi også har aflæst. Eller også så kan man benytte formlen, der hedder y2 minus a-værdien, som vi kender ovenfra, minus x2-værdien, for at beregne b-værdien. Når man har gjort det, kan man indsætte de to nye værdier, som er vores nye konstanter, i den lineære funktion, og se, hvor de skærer i et koordinatsystem. For at give et hverdagseksempel på, hvordan en lineær funktion kan se ud med de værdier, som man eventuelt kan sætte ind, så tager vi udgangspunkt i en bondemand skal have luget sine gulerødder og tilbyder byens børn 15 kroner per række med 10 kroner i startgebyr. Hvor mange penge kan tjenes ved at luge 6 rækker gulerødder? Vi kender vores formel, som er ax plus b, og ved at sætte vores værdier ind i formlen, så ved vi, at vores a-værdi er 15, og vores x-værdi er 6, fordi det er de rækker, som børnene lurer, og startgebyret, altså vores b-værdi, er 10 kroner, eller er 10. Og ved at lægge det sammen, så giver det 100. Det vil sige, at børnene kan derved at luge 6 rækker gulerødder tjener 100 kroner. I vores skema her kan man se, at ved at de har luget 0 rækker, så har de 10 kroner, og så bliver der lagt 15 kroner til for hver række, de luger. Og her nederst har vi sat det ind i et koordinatsystem, hvor vi kan se, at startgebyret er 10, der hvor x er 0, starter vores funktion med at være på 10, og når børnene har luget en række, så er den på 25, 2 rækker 40 kroner, 3 rækker 55 kroner osv., som man kan se i vores skema.